Hej vloggen, så er det onsdag, og jeg har en kedelig nyhed. Jeg quitter vloggen. Jeg så, at PewDiePie også quitter YouTube, og jeg gør det samme. Det er slut. Og jeg så også, så lærerne læste det lidt, og så viser det sig, at PewDiePie jo ikke quitter YouTube. Han holder en pause, og det gør jeg også. Jeg holder en pause i dag, fordi jeg har en frygtelig hovedpine, og er tilbage i morgen. Vi ses i morgen. Vi ses i morgen.